Jeg kunne tænke mig, at du begyndte at barbere dig. Hvad? Jeg kunne tænke mig, at du begyndte at barbere dig. Hvorfor det? Det tænkte jeg over i går. Du tænkte over i går, mens du lå onaneret, jeg skulle... Nej, der imellem. Men jeg tænkte, at det er noget frygteligt noget, det her med, at altid går rundt, og jeg er så usanieret og ubarberet. Jeg er da ikke usanieret. Du er usanieret. Nej, og det er der mange, der er. Men ja, der er altid jeg nogen... Jeg går da i bad hver eneste morgen. Bare fordi jeg har det skæg. Vent lige et øjeblik. Tag lige dit lomtørklæde frem. Ja, mit lomtørklæde? Jeg har da ikke noget lomtørklæde. I rest my case. Har du ikke engang noget lomtørklæde? Om jeg her. Har et lomtørklæde? Nej, selvfølgelig har jeg ikke et lomtørklæde. Tag denne her vatrunddel, som jeg har her, ikke? Og så tager vi lige lidt Esprit de Valdemar på. Og så prøv at gnide den på din hals. På min hals? Prøv at gnide den her vatrunddel på din hals. Ja. Kig på den. Ja, der... Den er jo møgbelortet, kammerat. Det er ikke møgbelortet. Tag den her flaske med jer. Og så brug den til at spritte dig af. Altså en sprit. God flaske i Esprit de Valdemar, den kan man altid få brug for. Og den er så vanvittig anvendelig. Er det en gave, eller hvad? Altså... Det er en gave til dig fra mig. Altså, det er sødt af dig med en jeg gave. Går aldrig uden for en dør uden flaske i Esprit de Valdemar. Nå. Du kan bruge den til så meget. Så jeg har aldrig hørt om det før. Det er for stykke tur, mand. Så tro på Ibs Schønberg. I Schønberg? Kom herover. Ja, ja. Altså det her, det er bare nogle af de meget få anvendelsesmuligheder, som der er ved Esprit de Valdemar. Må jeg lige sige, altså et lomtørklæde, du godt klar over, det er da pænt uhygiejnisk ret rundt med sådan et. Hvorfor det? Hvis du lige skal have en hakker ud eller snotte. Ja, og så stikker den ned i lommen igen. Ja, men det er da bedre end at skulle se folk på gaden og stå og snotte ud på vejen. Hvad er det? Ha' det ved hånden. Jeg har det ved hånden, ikke? Det var før retskrivningsreformen. Ja. Goddag, kære børn. Hjertelig tillykke på jeres 5-års bryllupsdag. Tak skal du have, onkel. Hvad er du ellers med til os? En flaske Esprit de Valdemar. Det var præmmer. Nå, det burde jamen stikker. Det må du godt få, Bolle. Jeg bruger ikke sådan noget. Det er sødt af dig, men jeg bruger aldrig andet nul kolonie end krinoline. Nå, nu må I ikke komme op og slås sammen. Tag. Men det gør ikke Morsom. Noget, jeg kan bruge den til. Se her. Jamen, sådan var det jo ja. Ikke mindst. Hvad er du lavet? Jeg skaffer jer af med tobaksrøgen i stuen. Nu tænder han ind til det. Kæreste. Okay. Hvad er det ikke, den kunne bruges til sådan noget? Den kan bruges til mange ting. Jeg har altid en flaske Esprit de Valdemar ved hånden. Når man ligesom udkører bil, for eksempel. Se der. Åh, hvor bliver man beskidt, når man råder med motoren. Så tager du dit lomtørklæde. Ja, tag den flaske, der ligger i rummet der. Det renser. Ja, så hælder de det på lomtørklædet. Men prøv at se, det opløser jo alting. Sådan. Olie. Se, hvor det hjælper. Jeg tager også lidt jeres varme. Husk altid at have en... Godt smør det i tændingen, hvis du sveder. Hvorfor dog det? Det køler jo ned, det er jo alkohol, ikke? Hov, skal du nu til at ødelægge den rene skjorte? Du er snavset på halsen. Ligesom dig! Jeg har lige vasket mig. Ja, men prøv at tage et stykke vand, og det valgte mig, så skal du bare se. Det var det, jeg vidste. Det er alle går rundt og er snavset på halsen. Det var Søren, siger Bullen. I, du store kineser. Hør, kan du ikke gøre det til en vane, hva'? Så kan du gå med dine skjorter 3 dage i stedet for en. Ja, netop. 3 dage? Du skal også have en liggende inde på kontoret. Ja. Nå, jeg kan ikke skjorte på i 3 dage. Farvel. Det kan du da sagtens. Hvis du bruger Esprit de Valdemar, kan du sagtens. Det er tunge tider. Så tager han det på panden og på næsen. Det var kun et par små glimt af, hvad Esprit de Valdemar kan bruges til. Men bevares, hvis I ikke synes om den, kan jeg tage den med mig tilbage. Nej, hov, kom her med den. Åh, du sagde, jeg måtte have den. Jamen, det var ordentligt, fordi der er så anvendeligt. Bare rolig. Jeg har en til, som jeg sagde før. Og så en to flaske. Har jeg altid Esprit de Valdemar ved hånden. Jamen, tak. Tror jeg nok. Du bliver glad for den. Jeg bruger den til hvad som helst. Jeg har altså rundt og barberer mig hver dag. Du skal da... Nej, men så lad der gå maks 3 dage imellem. Hvis du er bange for røde for knopper, ja. Så kan du bare bruge Esprit de Valdemar. Det gør jeg da selv. Alle steder. Ja. Og det fjerner også svamp. Både i badeværelset og på kroppen.
Okay. Ja, det må jeg nok sige. Og i neglene. Det lyder som en helt... Og ved du, hvad det også skal tage? Nu er det jo ved at være sæson til at gå i haven, ikke? Hvis du har, ukrudt imellem dine fliser, så kan du lige tage et skvæt og spritte Valdemar på et lamseklæde, og så duppe. Ja. Så forsvinder det. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til... Eller hvis du har problemer med afløb, der driller, så kan du lige tage lidt spritte Valdemar og kanal ned i afløbet, så åbner du. Det opløser alting. Så efter jeg har stået og pøset det i ansigtet, så skal jeg... Hvis du skal have afsyret en kommode... Så kan du lige tage lidt Esprit de Valdemar og væde hele kommoden i Esprit de Valdemar. Og så falder malingen af. Og så tager det i ansigtet bagefter? Nej, der skal du ikke bruge lamtørklædet. Men hvis du for eksempel har en snavset spejl, så kan du lige tage lidt Esprit de Valdemar på et lamtørklæde. Eller et stykke avispapir, og så knide det. Men tak. Er der forskel på Esprit? Eller hvis du nu for eksempel er kommet til at lave en snofejl på din skrivemaskine, ikke? Og det, der er blæk på, og du er kommet til at skrive et F i stedet for et R, måske. Ja. Så kan du lige tage lidt Esprit de Valdemar og fjerne hele bogstavet. Okay. Og hvad er Eller hvis du har en snavset telefon, for eksempel. Det er der jo mange, der har. Det er jo en bakteriebombe. Ja. Så kan du lige tage lidt Esprit de Valdemar på et avispapir eller et viskestykke. Eller et gammeldags stofblæ. Mm. Og så kan du lige gnide telefonrøret med det. Og så vil snavset faktisk gå i opløsning. Eller du har jo briller. Hvis du for eksempel har sat et fedtet fingeraftryk på en af dine briller, så kan du lige tage et skvæt Esprit de Valdemar, som du lige har ved hånden, og så gnide din brilleglas i det. Tak. Med dit lommetørklæde. Eller en gammel stofblæ. Eller et stykke avispapir. Yep. Eller et viskestykke. Ganske almindeligt viskestykke. Et eller andet. En du. Det er ligegyldigt hvad. Jamen, tak. Og ja, hvis du er stresset, så kan du tage lidt Esprit de Valdemar på et lamtørklæde. Og så lægge det op foran din næse og din mund. Og, ja. Og så lægge det til at sove. Og hvad er forskellen på Esprit de Valdemar og almindelig husholdningssprit? Esprit de Valdemar har en duft. Jamen, tak, siger jeg så. Jeg købte et restlager af det. Nå. Det er vel ikke noget, man sælger mere? Jo, du kan stadig godt få fat i det. Men jeg har en masse parler stående derhjemme med det. Jeg købte en, ja, der var et detailhandel, der gik nedenom og hjem i 89. Så købte jeg det. Så du har haft stående siden 89? Ja, det var en koma-forretning nede på Falster. Ikke? Koma? Koma. Indkøbscenter nede. Nå, det kender jeg ikke. Ja, jo, de ligger nede på Lolland Falster. Nå, okay. Ja. Jens Birgit brugte det altid. Gjorde det? Han har det altid med. Nå. Det er faktisk at redde en mands liv. Redde hvad, siger du? Det har reddet en mands liv. En mands liv? Nå. Hvordan? Esprit de Valdemar. Esprit de Valdemar. Nå, hvordan? Der var mange forskellige karle på gården derhjemme. Ja. Og nogle gange var også... Nogle af dem var daglejere, og nogle gange kom... Altså, i begyndelsen af sommeren, og sagde, har I brug for hjælp sommeren over, ikke? Ja. Og der er også nogle af dem, der var migranter. Og der har det været der en britisk fyr. Ja. Jeg har været 10. Jeg kom sådan cirka, da jeg var 10. Ja. En sommer. Mr. Morris hedder han. Mr. Morris, ja. Ja. Og han spurgte efter arbejde, naturligvis. Ja. Og så sagde jeg, at Jens Birk sagde selvfølgelig, og så havde jeg en bagtanke med det, at jeg skulle lære engelsk, ikke? Ja, okay, ja. Det er også derfor, jeg taler så glemrende engelsk i dag. Ja. Det er jeg jo, Mr. Morris' skyld. Simpelthen. Ja. Men en dag så, du ved jo altså indhegningerne. Altså, til hestene. Til hestene, ikke? Ja, ja. Pludselig var der en varlak, som er blevet stukket på pungen. Bit på pungen. Bit? Ja, altså gedehams. Ja. Og det får den jo til at gå fuldstændig krasse af det. Okay. Så den løber jo ud af indhegningen. Ja. Fordi den havde det der insektbid på pungen. Okay. Ja. Og det kan den godt mærke, de gør sådan en. Ja, en hængst. Ja. Ja, det kan den godt. Nå, okay, ja. Så den løber jo hen. Og på det tidspunkt, hvor den
og løber hen mod hegnet, det elektrificerede hegn, ja, så får den altså selve hegnstråden viklet rundt om den ene hår. Ja. Og den er jo helt bastyrisk. Okay. Så den rejser sig på bagbenene og spirter. Ja. Ikke? Men det bevirker jo, at en af hegnspælene, som er de her metalpæle, ja, flyver afsted. Okay. Ikke? Ja. Det er jo som at skyde en pil fra en bue, ikke? Ja. Og den rammer Mr. Morris lige i lungen. Ej, hvor forfærdeligt. Det er jo heldigt uheld. Altså, når man har med vilde dyr at gøre, ikke? Ja. De er jo altså et flugtdyr næst. Altså, lige så snart, altså, der går panik... Hegnspælen, det er simpelthen skudt. Ja, altså, den, og den får jo den jo rundt om hoven, ikke? Ja. Og så rejser den sig på bagbenet. Så skyder den afsted. Ikke? Og så rammer han ham lige i lungen. Han står med en grev, helt uforvarende. Og pludselig, så bliver han ramt i ryggen simpelthen. Og den her ejspil, som bor sig igennem ham, og han dejser om, ikke? Og den hold gang, der skal du tænke på, der... Så dør altså, han på stedet? Nej, altså, hans lunger er langsomt ved at fylde op med blod, ikke? Ja. Men altså, Jens Birgit var jo snart rådig. Ja. Og han går hen til ham, det her, ikke? Ja. Og prøver at være der for ham. Han kan jo ikke trække pælen ud af ham. Altså, den her. Det kan han ikke, nej. Nej, fordi hvis man først, så begynder blødningen jo først. Altså, man skal jo have manden på hospitalet med den her i, ikke? Ja. Og der var jo langt til hospitalet, eller hvad? Ja, det var jo så inde i Aarhus, ikke? Men først, så skulle ambulancen jo komme, og der skulle også indtelefoneres og alt det der. Ja. Men altså, min far er hos ham. Jeg husker det stadig tydeligt. Og han havde altid to ting med. Ja. Han havde altid et kandis i lommen. Et hvad? Kandis. Kandis. Noget slik, lommen. Ja. Ja, altså det er noget sukker, ikke? Ja, ja. Og så er han faktisk i sprit af alt det mig inden. Ja, ja. Og for at lindre Mr. Morris' sødtand. Ja. Mr. Morris' smerter. Ja. Så giver han ham et lille stykke kandis og gumle på, mens han ligger der. Okay. Og er vi, altså, vi venter på ambulancen. Der er jo din telefoneret efter ambulancen, det gør jeg. Og gumle på det. Og hver eneste gang smerterne overvælder ham, så siger han, "Give me more, Mr. Birgit. Give me more." Og så tager han et stykke kandis mere, ikke? Ja. Og det virker måske. Det bliver jo intervallerne bliver kortere og kortere. Smerterne de bliver op. Hele tiden hører jeg jammer. Give me more, Mr. Birgit. Give me more. Og til sidst er det ikke mere. Det er ikke mere kandis. Og jeg bliver sat ind og leder efter mere kandis, men vi er ikke mere kandis. Og så får min far en genial klæder. Ja. Altså, ja. Der bliver jammeret derude fra. Han hiver lammet til at klæde frem. Tag sin flaske i sprit og Valdemar. Og veder hele lammet har klædet i sprit og Valdemar. Og så ligger han der over mulen på Mr. Morris. Ja. Hvad sker der så? Ja, så besvimer han. Han besvimer, det er? Ja, besvimer han, ja. Så kommer ambulancen, men der er ikke mere... Altså, det tilfredsstillede hans behov. Der var ikke mere gennem i mor, Mr. Birgit, gennem i mor. Nej. Der havde han fået det, han ville. Og så kom ambulancen og hentede ham og kørte ham ind til Aarhus, og han så fik fjernet sin ene lår. Men han overlevede? Ja. De brænder jo såret, ikke? Og så hiver de pælen ud. Hvis man først hiver pælen ud, det er sådan et sted. Altså, hvis jeg nogen ser... Ud med blod. Ja, så bliver blødningen jo enorm. Ja. Så du det her? Jeg så det med mine egne øjne. Nej. Som 10-årig pige? Stadig, altså, jeg har stadig min fars blodvede. Jeg spritter bare til mig alt om til klæde. Alt med Mr. Morris' blod på. Og når jeg siger det, så tænker jeg på den her mund. Giv mig more, Mr. Birgit. Ja. Giv mig more. Det er godt nok uhyggeligt, synes jeg. Men hvis det ikke havde været for at spritte Valdemar, så havde vi skulle høre på den jammer i en halv time mere. Jeg bruger det selv. Hvad skete der med hesten? Ja, den kom vel over sit testikkelbid. Ja. Den blev ikke... Jeg tror faktisk, at det problem blev også løst med Esprit Valdemar. Okay, ja. Det var da utroligt. Altså, hvis man tager lidt Esprit Valdemar på et lavetørklæde, så måske lige ved hængstens testikler, så tror jeg, det dulmer. Mm. Men jeg har også mange gange, hvis jeg var umulig, Som barn ikke ville sove, eller jeg var... Jeg lå og sparkede dynen af mig. Så fik jeg også lov til at lugte til fars lomme til at klæde, og så faldt jeg til ro. Simpelthen. Det... Og jeg bruger det stadig på mig selv.
Så smuk sommer der. Mm. Der er ikke noget, som må ligge i en hængekøje. Og så lægge et lamtørklæde ved med Spritte Valdemar og næse og mund. Så langsomt. Det kan ikke være helt dulme sundt. Hen. Det kan ikke være helt sundt. At bedøve sig med sprit i tid og utid. Ja, det vil jeg da ikke. Gå og gnide sig ind i det. Du får sådan en fin hud. Kør, Sissel.